Hej alle sammen, velkommen tilbage til Besøgsgården. I sidste episode, der var jeg jo herovre for at se om den her sådan, blå bil her, som jeg synes, jeg unægteligt har set før. Den, hvem der ejede den, og hvem der lige var, der var kommet ind på campingpladsen. Det er, jeg har været over at banke på, der er ingen. Så jeg har hængt et seddel, hvor der står, jeg rigtig gerne vil tale med vedkommende, der kører i den blå bil der. Jeg håber ikke, han tror det, fordi at han måske har lavet ulykker eller andet, for jeg har en overhovedet ikke. Jeg kunne bare rigtig godt tænke mig lige at vide, hvor bilen den i virkeligheden kommer fra. Så jeg ligesom kan få måske opklaret, om jeg har set den før eller ej. Det kan jo være, at jeg bare har set en annonce i avisen, hvor der måske lige har været sådan en bil, fordi at når der kommer de her annoncer om gamle klassiske biler, så kan jeg godt lide at sætte op. Ikke hvad det er, og motorstørrelse og alverdens ting. Så det kan være derfra, det kommer. Men jeg har hængende selv godt kunne tænke mig at snakke med ham. Så kan jeg lige høre lidt om, hvad det er for en bil. Hvis han er interesseret i at fortælle det, det må vi jo prøve at se. Vi tager riven med herop eftersom at det skur heroppe er nok det eneste, jeg kan gå ind i. Og så skal vi have marken her ryddet for baller. Og det er de første opgaver, vi har i dag. Kaldene, de har masser af foder. Og køerne har masser af foder. Det eneste, vi sådan set egentlig godt kunne fodre i dag, hvis vi får tid, det er hønsene. De kunne egentlig godt bruge bare lidt. Og lidt, det vil sige, at jeg fylder selvfølgelig truet op. Kæmpe herind med den her. Uden at lave alt muligt skade på maskiner og maskinhus. Det kunne faktisk være, hvis jeg lige... Det var egentlig meningen, at jeg ville sætte den over til den ene side, men ved du hvad? Den får lov at stå her. Så får vi lige den der slukket. Fordi stod teleskoplæsseren ikke herovre, det tror jeg nok, den gjorde. Min vogn, den står så stadigvæk oppe ved, hvor vi kørte op med halm for noget tid siden. Vi kan sådan set bare lige lukke døren sammen. Og hvor vi solgte halm. Det var sådan set have hentet, for jeg tror faktisk, den er tom. Jeg har fået pengene for det og det hele, så det er egentlig bare at køre op og få den hentet. Men jeg synes, der var et eller andet med, at der ikke var så frygtelig mange baller. Vi kunne egentlig lige så godt bare køre dem ind, hvis jeg kan køre med tre af gangen. Så er det ikke enten været en tre gange eller fire, jeg skal herover. Det kunne sådan set være rart, hvis jeg kunne køre med fire af gangen. Men det tror jeg måske, det er lige... og presse citronen. Det var sådan til, at jeg ikke blev stakket så frygteligt. Har vi egentlig bare lige den der. Også. Hvis så nogenlunde kan ramme og få den rettet op. Kunne vi næsten. Det er lige sådan der. Den her teleskoplæsser, det kan jeg lige så godt sige, det har jeg nok sagt før, den er jeg super, super glad for. Den kører altså bare mega godt. Det er godt nok en lidt ældre model med nogle hiv og sving, men der er da et joystick og ikke flere forskellige slags håndtag. Jeg er nok nødt til at hæve den her lidt, så jeg kan se, hvor jeg egentlig kører han. Som vi håber, det er så jævn, at den ikke kommer i tanke om at tippe. Nu skal det ikke undre mig, når jeg kommer over med de tre her, så sætter jeg normalvis fire ovne over hinanden. Så er jeg så nødt til at stable en lille bitte smule om. Grunden til at flytte det her op, det er fordi, at køerne de skal herop på et tidspunkt. Det kunne de sådan set godt komme allerede nu, men jeg synes, jeg har så mange andre ting, som jeg gerne vil have ordnet inden. Ja, de står selvfølgelig fire oven på hinanden. Nu presser vi den lige der ind imod. Sætter den ned. Så det gør ikke noget, at de ikke er stabel helt så godt på teleskoplæsseren. Vi kan bare hente en af gangen. Det kan da være, at vi kan begynde at sælge noget af alt det hedder halm derinde. Det tror jeg faktisk, vi kan. Vi får slet ikke brug for så meget. Selvom vi snart får nogle flere køer. Ja, malkekøer. Vi har jo 10 køer og 10 kvier. Så har vi 4 kalde. Form af kviekalde. Jeg har nogle tyrekalde, men dem skal vi sådan set ikke gemme. Ja, det kunne egentlig være, at vi skulle bare prøve at lade den gå, og så fede dem op. Men det ved jeg ikke lige helt. De kommer til at gå sammen med... nede på den anden gård dernede.
kommer de til at gå sammen med Kalle? Det ved jeg ikke lige. Det kunne godt være, at det var en god cocktail måske. Det ved jeg ikke. Det er ikke så meget, når det er bare små Kalle. Jeg går sammen med Tyre. Det er lidt værd, hvis det er kviger. Så risikerer vi jo at få nogle flere Kalle. Og det var sådan set ikke lige planen. Lige at de skulle insemineres dernede i hvert fald. Det er ikke lige af min egen Tyre, fordi det er... Papirerne på min dyr er slet ikke så gode, at det kan betale sig at avle på de tyre, jeg får ud af det. Så derfor er det bedre, at tyrestationen egentlig kommer og så får gjort det ordentligt. Og nu dyr med nogle ordentlige papirer. Jeg kunne ikke lige prøve at hæve den her op igen, så jeg kan se noget. Det var jo sådan set 6 baller, de har fået kørt ind. Lige om et øjeblik i hvert fald. Wow. Der var det lidt ujævnt, det må jeg heller lige se, om jeg kan huske. Den går herop, den er sådan set også lidt nemmere at komme rundt på, end den anden dernede. Så det giver måske bare endnu mere bedre mening. Det, hvis de nu kan være der ovenpå her, uden jeg rammer og tag, kan de jo lige nok. Vi sætter den der. Ej, det kunne vi så ikke, nej. På min plan at sætte den der. Lige så stille tilbage. Så op og have fat i to heroppe. Sæt dem ned. Det gik. Jeg var lige ved at vælte hele bunken, men det gik heldigvis lidt bedre, end jeg havde frygtet. Jeg havde den presset lidt sammen. Sådan. Så er det sådan set egentlig bare at hente de sidste herude. Og så skal vi ned på gården og have fat i valtræen og presseren. Så skal vi i gang nede, hvor vi har slået græs. I didn't wanna see you when you came home. Cause you always try to hurt me and that's so low. When I talk to you about it, you're in defense mode. Så fik hønsene også noget foder. Det var godt. Fik egentlig bare hele posen. Skulle de sådan set... Ja, det skulle de selvfølgelig have, fordi det manglede de, men jeg ville jo sådan set egentlig helst gerne af med alle ender. Kan ikke bruge til noget som helst. Nå, det næste vi skal, det er, at vi skal over have fat i valtræen og presseren. Vi er nede og har presset ned på den mark, som vi har slået, og der er måske nok nogen, der vil undre sig over, hvorfor at vi lige pludselig presser den mark. For det var faktisk en lille mening, at jeg ville rydde en silagepitten lige herhen på højre hånd, den der egentlig er under tag. Men det gjorde jeg ikke, fordi at, jeg har faktisk fået et rigtig, rigtig godt tilbud over fra en af foderstofferne af, og derfor vælger jeg selvfølgelig at presse det hele i baller. Og tilbuddet er egentlig gået på, for jeg ringte op og spurgte, om de manglede en silage, fordi jeg havde faktisk egentlig to pit, der var fyldt. Det gjorde de sådan set, men de ville sådan set egentlig helst have dem i baller. Og så tænkte jeg jo, at det kan jeg jo ikke, fordi at, jeg har jo ikke noget at lave en silage baller med. Jo, jeg kan lave det om til græs, men... Han sagde faktisk, at de havde en wrapper deroppe, og den skulle jeg egentlig bare komme op og hente. Og så kunne jeg wrappe det, og så... Det ligger i sådan en lang pølse. Firkantet, faktisk. Selvfølgelig, når det er firkantede baller. Han snakkede ikke noget om, han helst lavede runde baller. Så det skal jeg have liggende her på marken i en måned eller halvanden, og så kommer de og henter det. Og så får jeg en tredjedel mere for selve ensilagen, fordi det er lavt i baller. Det er jo en lille smule spændende, fordi jeg har ingen idé om, hvor mange baller vi får ud af den mark her. Vi får måske en 22 stykker, hvis vi er heldige. Og så kan vi jo hurtigt regne ud med, hvor meget der er i sådan en balle. Og så hvor meget vi egentlig får. Og vi kender selvfølgelig ikke dagsprisen, men en tredjedel mere, det er da faktisk egentlig ret godt betalt. Jeg må også gerne komme op med løs installation, hvis jeg vil. Han synes, når han nu lige stod og manglede, så kunne jeg jo sådan set lige så godt udnytte chancen, så han sagde, at det var et utroligt heldigt tidspunkt, jeg ringede på. Og det synes jeg da sådan set egentlig også, det var, fordi vi ville altid gerne tjene lidt flere penge.
end det vi egentlig har. For de penge vi har deroppe, det er vores eneste indtægt, eller ikke eneste, for vi har faktisk egentlig nogle forskellige indtægter. Vi får selvfølgelig mælk fra køerne af, så får vi fra campingpladsen, så får vi fra hesten af, og så har vi egentlig også en produktion, hvor vi laver sojadrik. Her skal vi så have hentet noget vand, og jeg tror jeg henter mere end én dunk vand den her gang. Der går altså utrolig meget vand til. Prøv lige at springe over et par stykker. Det er den vej her. Og det er der, vi egentlig får penge ind, så derfor hver måned, så falder vores penge med 4500, fordi det er det, vi afdrager på gården. Og så stiger det så en lille smule igen, fordi vi har nogle forskellige indtægter. Det er super, super godt. Nu vil jeg have den her mark her gjort færdig. Så vil jeg op og hente den her brabber. Vi har teleskoplæsseren med herned, og så skal vi simpelthen i gang med at læse brabberen, så vi kan lave sådan en lang ensilagepølse med vores dejlige firkantede græsballer. Så mangler vi et skar op her. Håber vi lige med det samme. Sådan. Jeg selvfølgelig har tømt presseren bagefter, men det har jeg jo ikke lige tænkt mig at gøre i dag. Nu kan den egentlig bare lige komme op og stå, og så kan jeg tømme den ind ved køerne. Det kan jo godt have lidt frisk græs. Det er jo noget bøvl at tømme sig om presseren. Vi kommer ikke til at bruge den mere i år. Det er egentlig også ret sent, at vi bruger presser hen i oktober. Men vi skulle jo lige have det her i orden. Sådan der, og så får vi den lige lukket og hævet pick-up'en. Jeg kan egentlig bare lige op med den her, så tror jeg altså lige at køre ned og... Jeg ved ikke, hvad jeg skal samle ballerne med det samme, eller om jeg lige skal køre op og hente den maskine. Jeg tror jeg altså lige at drøne op og hente. Og nu alligevel er jeg i gang. Jeg tror faktisk, at John Deere'en den står uden noget bagpå, så jeg kan egentlig passe den bare at tage den til det. Nå. Ja, nu står vores fodervogn sådan set egentlig der. Hvor jeg lige nøjagtigt skulle have parkeret med presseren, for den skal vi... Nej, vi skal have den tømt. Det hele er grønt. Vi skal også vaske traktoren. Og vi nubber altså den her. Og den starter op. Og lukket. Jeg skulle lige til at sige, hvorfor biber, fordi der er masser af brændstof på, men det er jo sådan set service. Det kan jo egentlig godt være, at vi får råd til at lave det service. Det har jeg jo faktisk egentlig snakket om i lang tid, men jeg synes aldrig rigtigt, at jeg får det gjort alligevel. Det er sådan set måske fordi, jeg helst gerne selv vil lave servicen. Det kunne godt være, at jeg bare skulle bestille en mand til at komme og gøre det. Så kan han lige tage hele streamen på en gang, så tror jeg altså, at alle vores penge er væk. Mindst. Der kommer ingen, så er vi dem, der har kørt. Når vi skal op til møllen heroppe, og så skal vi ind heroppe. Så skulle den gerne stå der. Vi er bare lige den spændt for, kørt ned på marken og sat. Så tror jeg måske, jeg lige får den startet op og får kørt et par baller igennem. Og så tror jeg, det nemmeste er sådan set bare at samle alle ballerne på marken og sætte dem ned på sin maskine og så putte dem i dernede fra. Frem for, at jeg skal hente en ball ad gangen. Det tror jeg altså, det tager for lang tid. Her skal jeg tage den første indkørsel. Oppe ved foderstof, for der er faktisk også en indkørsel længere ned. Jeg skal tage den første, så kører jeg lige hen i maskinen. Det må vi se. Og hvis det passer, der holder i hvert fald en masse medarbejderbiler der, og så står der jo her. Hold lige nøjagtigt, det er den, vi skal have med hjem.
Han sagde i hvert fald, at der var rød med grøn brab på, så må det ikke, at det passer meget godt til det, vi er på en låg. Den ligner agtig af den her. Lukker vi der. Og for at bakke til. Egentlig bare ud og se, om vi kan få den sat på. Nu er vi jo kunne. Ja. Og der er der kun træk i den ene ende, så... Det burde være sådan her. Og den skal vi hjem, og så skal vi finde ud af, hvor vej den skal vende. For at den ligger... Pølsen i den rigtige retning, eller... Ensilageballerne, eller kommende ensilageballer i den rigtige retning. Hvad kom der af med kampen? Hvor gerne ved, om det er ned for mig, ja. Kunne det jo rent faktisk godt være. Ud her. Hjem igennem gårdspladsen, og så ned på græsmarken. Så er vi her. Åh, det passer jo lige nøjagtigt fint med, at der ikke ligger nogen baller hernede. For jeg egentlig påtænkte mig, at de skulle ligge hernede i den her anden. Lige hvor vi skal starte. Du gerne kunne komme ind på marken i hvert fald. Du kunne sådan set egentlig også gerne holde... ...sådan at... ...vi måske sigter lidt ud i marken. Så vi ikke havner inde i hæk. Jeg ved ikke om... ...det må være cirka der. Det bliver i hvert fald der. Røg. Så kører den lidt ud af, men det er lidt lige meget, om den gør det. Vi skal ikke ligge så længe, og vi kommer ikke til at pløje marken op inden. Og hvis vi gør, så kan vi sådan set ikke overhovedet komme ind og hente ballerne med lastbil, eller hvad de nu har tænkt sig at komme med. Sådan. Vi er hjemme med den her igen, og så skal vi have fat i vores teleskoplæsser. Og ned og prøve at proppe nogle baller i. Det er lidt spændende. Jeg ser allerede, der tigger lidt flere penge ind på kontoen, end der normalt, hvis vi gør. Det er jo lige før, jeg har lyst til at brætte det ensilage, vi har herhjemme, men det kan jeg jo så af gode grunde ikke. Hvis det her det er en mulighed en gang imellem fremover, så er det jo sådan set en super godt, det kan give bare lidt ekstra. Sådan, John Deere'en den kan holde der. Jo, jeg er fattig. Den her igen. Dejlig maskine. Og har den... Startet op. Ja, dejlig og dejlig. Den kræver sådan set også service. Det gør alt, hvad der er på den her gård her. Stort set på grund af det, jeg selv havde. Eller på nær det, jeg selv havde med. Så vi har ikke været for gode til at lave service. Vi skal have det der inden fjern på et tidspunkt. Det vil jeg måske lige vente med indtil køren de er blevet flød. Så bliver det spændende. Se, hvordan det her det kommer til at foregå. Jeg tror egentlig, det er ganske enkelt. Lige når jeg starter maskinen op, og så er der lige en plade, der er foran, der skal lægges ned og sådan noget. Jeg kan egentlig bare lige tage... Der, man. Så vi skal lige passe på, for der ligger en hø herinde også. Så... skal vi lige over og have den her orden. Ned med den. Har det motoren. Så... tror jeg egentlig bare, at vi prøver at smide en balle op. Jeg tror måske, det bliver lidt nemmere. Jo flere baller, der kommer i. Så, det var der en. Hvorfor? Sådan der, det kører. Vi har lukket døren engang. Ingen grund til at køre med den åben. Jeg ved ikke, hvor nøjagtigt jeg egentlig skal sætte de her baller her i. Prøver vi lige at gøre det så godt, som det nu kan lade sig gøre. Vognen skulle sådan set egentlig gerne køre her, han er. Det er i hvert fald min forhåbning. Det er jo nemmere, hvis alle ballerne de står dernede, så jeg ikke skal til at ligge og køre herop flere gange.
Du kan lige prøve at tage to med, og så kan vi lige smide dem i maskinen dernede. Jeg kan ikke smide to i ad gangen, men jeg kan da sætte dem ved siden af. Jeg er jo godt i gang med at vrappe mit græs. Ja. Der er den der. Smider op i. Jeg tror altså selv, den retter ballerne op. Åh, den der, den skal jeg måske lige have ved lidt anderledes. Ellers så tror jeg måske, den står lidt for skæv. Det tror jeg alligevel ikke, den kan rette op. Ja. Ned med den. Det går drygende. Jeg tror, jeg samler ballerne og sætter dem herovre ved siden af, og så er det bare at køre og plukke og lægge en i ad gangen. Det tror jeg, det er det nemmest. Så jeg er selvfølgelig tilbage, når jeg er ved at have samlet alle ballerne sammen. Så er jeg på vej med de sidste tre baller, der skal vrappes i den her ret så fine maskine. Da jeg lige fandt ud af, hvordan den lige virkede, så gik det sådan set egentlig rimelig elegant, eller glat, eller hvad man nu kalder det. Egentlig ret nem måde at gøre det på. Og super, super godt, at vi lige kunne låne den her maskine, nu når de lige stod og manglede baller af den art. Jeg tror, vi kommer op på lige lidt over 30 baller. Bare på den mark her. Det er jo helt vanvittigt godt. Med 6.000 liter i hver, så kan vi godt regne ud, at det kommer til at give lidt penge i kasse. Så sidste balle. Hvordan? I med den. Vi lige se, om vi kan få det her lukket af. Nå, den der, den kan vi egentlig bare lige sætte her lidt. Sådan der. Så skal vi lige se, om vi lige kan få det her lukket af på en eller anden måde. Og det gør vi. Sådan. Så skubber den lige så fint. Så, og jeg holder lige passende afstand med teleskoplæseren. Og det passer jo lige så fint. Og så er den på plads. Så kan vi få den der op igen.
Sådan, så skal den egentlig bare blive stående, indtil de kommer og henter den. Eller hvad de nu har tænkt sig. Og den kan jo sådan set egentlig køre selv, så lidt lige meget, om de trækker der hen imod ballerne. Skal lige tælle ballerne af en far. Baller. Yes. Det er super, super godt. På 32 baller ud af den mark her. Det er jeg rigtig, rigtig glad for. Nå, vi kan jo ikke holde hernede og lave ingenting. Vi skal lige have fat i den balle herhenne. Ja, en høballe, det var den, der kom ud af presseren. Kan vi lige så godt tage med op og sætte op i skuret. Den kan vi bruge næste gang, vi skal fodre. Så fik vi den på. Der er så lidt mere i, end der er en ensilageballe. Men det kommer til at give lidt penge, og det kommer til at give lidt køren frem og tilbage for dem, der skal hente dem. Jeg tror, ja, jeg ved ikke, om de kommer med en trailer, hvor der kan være så mange baller på. Eller hvad de gør. Jeg ved ikke, om det er en lastbil, det kommer. Eller om det bare er en ret så stor traktor med en ret så stor vogn. Så kan de låne den her til det. Og læs med. Og så når de læser, der kommer hjem med det, så er det penge i kasse. Nu skal vi lige... Her sat ind. Det er rigtigt. Ja, jeg har tre forskellige slags baller herinde. Det synes jeg, det er også flot. En lille almindelig balle, en rund balle og en big balle. Nå, og den her, den kan vi egentlig bare sætte ind herhen igen. Jeg skal tømme presseren. Der er jo selvfølgelig en græsballe på, men den smider jeg altså lige til køren. Så kan vi sætte den der. Og sluk. Så nåede jo stort set lige. Nå, klokken er også ved at være mange, faktisk. Men vi nåede jo stort set, ja. Se, den balle der, den, ej, den sidder faktisk lige nøjagtigt inden for klemmerne herhenne. Eller i klemmer, og får han aldrig nogensinde røven ud. Jeg også skulle have en jernstang igennem, og sådan en snor i, og sådan en teleskoplæs. Det eneste, vi mangler at få fodret sådan set egentlig, det er kaninerne. Det kan vi jo lige gøre, når vi nu alligevel er her. Bare have lidt. Der ligger jo masser af foder til dem herinde, midt på gulv. Jeg kan jo egentlig bare lige skovle op i truet, der... Så kan de vist ikke have mere. Den der, den smider vi lige der. Sådan der. Så fik vi egentlig nået alt det, som jeg havde planlagt, vi skulle nå i dag. Og det blev lidt spændende med vores nye installation. Det blev endnu mere spændende, når vi får penge for det, fordi det kommer til at give en del mere, end det plejer. Vi har nået det, vi skulle i dag. Og nu er det tid til at gå ind, få smidt benene op, få lavet noget aftensmad på et tidspunkt, og så simpelthen bare slappe af resten af dagen. Og med det, lad os selvfølgelig sige tusind tak, fordi I så med. Tusind tak for i dag. Vi ses i næste episode. Hej så længe.